Inden vi starter, så har jeg lige behov for at sige, at i den her måned har vi på Sjøtministeriet det, vi kalder Pledge Month. Ja, vi har valgt at kalde det noget, hvor jeg ikke kan udtale nogen ordene. Det er fordi, du har brug for at vide, at det her det ligger gratis tilgængeligt for dig på alle mulige platforme, hvor du kan se det. Men det koster også nogle penge at lave. Der skal noget løn til producer Andreas, der sidder bag ved kameraet her, til Simon Astrup, til Mads Holm, som er med til at lave podcasten, fotografer, lyd, alt muligt, når vi er ude og lave interviews. Og det kan kun lade sig gøre, fordi der er nogle mennesker, der donerer penge til Sjøtministeriet via tier.dk, der laver man en lille abonnement, hvor man giver typisk en tier om ugen, hver gang vi udgiver vores ting, og så akkumulerer det, og så kan jeg betale folk penge. Men, og det er det vigtige her, vi har taget kæmpe hit under corona, det er nok meget naturligt, simpelthen et fald i donationer på 30%, og vores problem er her, at vi kunne godt tænke os at udvikle på det her projekt, vi kunne godt tænke os vores eget website, så ikke vi var afhængige af alle de platforme, vi er på her, vi kunne godt tænke os at lave explainers, så vi kan forklare jer avancerede ting, vi kunne godt tænke os at udvikle det, og det kræver, at der er nogle mennesker, der donerer. Så hvis du er en af dem, der har råd til at betale for, at alle de andre kan se det gratis, så vil jeg anbefale at gå ind på sjøtministeriet.tier.dk. Vi har lavet nogle forskellige trin derinde, at hvis vi når op på 10.000 kr. Om ugen, så får vi lavet vores eget website, så kan vi få en grafiker til at lave det, og vi kan maintain server og alt det der til alle vores videoer. Hvis vi når op på 15.000 om ugen, så går vi i gang med at lave explainers fast, ansætter forfattere til det, og så kan det køre fremover. Men jeg håber, du har lyst til at støtte, hvis du kan, fordi vi skal vokse, vi skal være større, vi skal også have ligestillingsministeriet herovre, vi overtager de andre ministerier. Ja, okay, så kan jeg godt mærke, så bliver folk utålmodige, så skal vi til i gang. Nu kommer afsnit. Goddag. I Danmark har vi fri adgang til uddannelse. Vi har et gratis uddannelsessystem. Der ser man nogle gange for lang tid siden, der tænker, kæft mand, det der skole, det er 30 nok i forvejen. Vi får umuligt folk til at betale for det der frivilligt. Vi må hellere trække penge over skatten. Og det er en ret god idé. Det er jo kernen i hele vores danske identitet på en eller anden måde. Vores gratis adgang til skolesystemet. Dannebrog burde jo være, en sådan hvid silhuet af en lærer foran nogle børn på rød baggrund, eller hvis man kunne få det, en vikar, hvis man kunne få det til at se. Men det er ikke fordi, jeg kritiserer Dannebrog, altså et væltet kors, det passer også fint til os. Men lige nøjagtigt derfor er det jo så frustrerende, at det virker som om, det er noget, der konsekvent bliver underprioriteret. Nu har 250 lærlinge fra de danske erhvervsuddannelser skrevet under på det, de selv kalder et lærlingeoprør, fordi de møder ind på danske erhvervsskoler og oplever sindssygt dårlige forhold. Du ved, gammelt og slidt værktøj, og meget teknologien er ikke tidssvarende, og mange af lærerne har et fagligt efterslæb, og øvrigt klassikerne over dem alle, at det er fucking svært at få en praktikplads. Der er faktisk en elev, der beskrev, at selv de materialer, de ligesom skal arbejde i, når de skal lære de forskellige ting, er blevet genbrugt så mange gange, at de står og skruer i de samme huller igen og igen. For nu er det meget tæt på, at de bare samler IKEA-møbler, så er det ikke det? Jeg er velkommen her til industriteknikuddannelsen, og har altid deres Ubrako-nøgen med. Perfekt. Så har I bestået første år. Vi ses næste år. Og hvordan er det der med, at det er svært at få en læreplads, stadigvæk en ting? For helvede. Da jeg var ung, in the olden time days, der var det også et problem. Det har vitterligt været et problem at få praktikplads i hele min levetid. Det er så mærkeligt, og folk er stadigvæk sådan lidt, det er svært at få en håndværker. Jeg ved, hvordan det kan være egentlig. Selv, du ved, dansk industri er kraftedeme ude og klynke i medierne en gang om ugen. Det er svært at få kvalificeret arbejdskraft, og det er også, vi kan ikke få nok til at tage pladserne, og mange industrier er presset, fordi de ikke kan få nogen af dem. Kan det have noget at gøre med, at I ikke gider hjælpe med at uddanne dem, eller hvad? Nu jammer jeg bare fuldstændig helt vildt der. Kan det være, at de to ting hænger sammen? Kunne det være noget? Forholdene på de her erhvervsskoler er så dårlige, at eleverne på mange af skolerne er nødt til at have deres eget værktøj med, fordi det er på skolen. Det er for slidt, og det er for gammelt. Og man bliver sådan helt træt. Hvordan er det nu igen lykkedes os at komme til, utilsigtet sikkert, men at lave en situation, hvor du har en kæmpe fordel, hvis du kommer fra en ressourcestærk baggrund, og dine forældre har råd til at købe værktøj til dig, men det er fucking umuligt, hvis du kommer fra en svag baggrund. Var det ikke hele ideen med det gratis skolesystem? Gratis, du kommer bare ind, ja. Men det hjælper sgu da ikke noget, hvis Jacob bare står med den sidste nye boremaskine, der fucking, du ved, har lasersigte og en AI, der regner ud, hvor langt skruen skal i, mens Kamal bare står og prøver at svejse med en dejskrabber, Det var ikke den samme uddannelse. Det var fedt, hvis man prøvede at gøre det på medicinstudiet. Det gad jeg godt at se. Ja, så i næste uge skal I lige huske, der starter vi på kirurgi. Husk at tage jeres gear med hjemmefra.
Hvad? Jamen, jeg skulle da ikke give råd til at købe skalpeller til jer alle sammen, for helvede. Så må du ud og kigge i køkkenskuffen, Camilla. Sådan en brødkniv, den kan jeg også noget. Og det værste er næsten, at den her ulighedsskabende effekt, det bliver sådan en del af sådan en større mønster over, hvor vi de sidste mange år ligesom på en eller anden måde får lukket døren ind, bare en lille smule ind til det gode selskab inde i samfundet, så der med ressourcesvage ude i kanterne, de er sådan svært. Vi er ligesom hele tiden bare en lille smule svært ved at komme med. Hey, du skal selv købe dit værktøj, hvis du kunne tænke dig at uddanne dig til håndværker. Hey, du skal selv betale for studieturen, hvis du vil med på den. Hey, skal det ikke lige koste 200 kroner at ringe til lægen, egentlig lige gebyr på det? Hey, hvis du skal klage til skat, skal det egentlig ikke også koste 500 kroner? Altså, sådan nogle små ting. Hey, skal vi ikke akademisere hele fucking, du ved, borgerservice, så du skal have en bachelorgrad i jura for at finde ud af, hvilket telefonnummer du skal ringe til? Eller bare sådan en lille ting som, og i øvrigt, kæphest incoming på den her. Sådan en lille ting som at sige, hey, skulle vi ikke gøre det forbudt at sælge alkohol efter kl. 22 inde i de store byer, hvor der er en masse unge mennesker, der går i byen, så ikke de drikker så meget? Jo, men jeg hører din hensigt. Men du forstår også godt, hvad der kommer til at ske i praksis, ikke? Dem, det rammer, er folk, der ikke har råd til at købe noget at drikke andre steder end i kiosken. Jo. Det er jo alle de unge ude fra Vestegnen, der engang hver halvår tager ind i København og har en fucking fed aften, og som ikke har råd til at købe 10 drinks af 150 kroner ind på en eller anden dum klub, men som siger, prøv, vi starter lige med 4 bajer på en bænk for lige at lægge en bund. De kan lige pludselig ikke gøre det længere. Hvem er det, der kan det? Den, der kan svinge fars dankort ind på Klap Yin Yang eller Prebens eller hvad fuck hippie natklubber hedder nu om dagen. Det er simpelthen, eller voksne, de kan jo også, ja, så kan de jo sidde med deres dyre restauranter og bælge dyre rødvin efter kl. 22, ikke? Ej, det må vi godt, det er kun de der arbejderklasse børn, der ikke kan finde ud af det, ikke? Har kæft, mand, så er nogle samfundstabere, de er ikke, pøblen har ikke styr på det, vel? Ej, det var kraftedeme godt, der kom sådan nogle djøffere som os, og kom ind i et arbejderklasseparti, og lød som om vi var arbejder, så vi kunne gøre det for dem, ikke? De dumme arbejderklassebørn. Ej, kæft, var det godt, kæft, var det godt sagt, mand, de er så dumme. Ej, men det er jo et helt generelt. Bare det der arbejderklasse-washing, der foregår i alle venstrefløjspartierne, hvor de fucking akademikere skal lade som om de arbejder. Ja, det er til at kaste fucking op over, altså. Ja, så har en ny kæphest forladt stallen. Det her kæphesteregiment har fandme nogle sorteres i dag. Hele det der med, at de der forpulede venstrefløjspartier ikke kan se den ekstremt ulighedsskabende dynamik, de selv har bygget af at sige, okay, skal vi beskatte gevinst af bolig? Nej, 0 kroner i skat. Skal vi beskatte gevinst af arbejde super meget, hvis du bare tjener en lille smule meget, fucking 70% i skat, hvilket jo bare gør det umuligt for folk at komme ind på boligmarkedet, hvis ikke de har noget i forvejen. Det er jo mega nemt. Hvis du har noget i forvejen eller har arvet noget, så og du tjener det og tjener penge på det, 0 kroner i skat. Hvis du ikke har noget og godt kunne tænke dig at spare op, i det sekund du går i gang med at tjene mange penge, så er det bare... Så tager vi bare lige toppen af det der. Det var sådan, I har bare gjort det umuligt for fucking arbejderklasse mennesker at komme nogen vejen. Jeg forstår, at I ikke kan se det. Altså, de har selv bygget det. De har selv bygget det system. Okay, og nu er vi engang nået til et punkt, hvor du så kan sige, okay, så gider jeg ikke være med i det fucking race. Ved du hvad, så går jeg bare på en skole, og så lader jeg bygge mit eget hus. Ha, det kan du heller ikke, for du har ikke råd til fucking værktøj. Og det er såkaldte arbejderklassepartier, der har bygget det her system. Det er såkaldte arbejderklassepartier, der har lavet et system, hvor selvom du kan ikke komme på førtidspension, så du mangler begge dine fucking knæ. Det er såkaldte arbejderklassepartier, der har lavet et system, hvor du ikke kan blive håndværker uden at råd til at købe din egen fucking værktøj, altså. Hvis du er en af dem, der stemmer på nogle af de partier der, så jeg jammer bare her. Det er bare en idé. Altså, kunne det være, man skulle overveje på et tidspunkt, måske, at få nogle arbejdere ind i de der arbejderklassepartier? Ej, jeg kan godt se det på dig. Det lyder helt sindssygt. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv. Og så skal du med til det aller sidste show med demokrati. Det er i Odense. Det er i Magasinet. Det er den 28. maj. Billetter på michaelschut.dk.